Take one. Du kan begynde med at begynde sig. Alt kiggen tilbage på, hvem jeg var, det biografiske, alle minderne, melankoli. Altså, det skal man droppe. Den er visnet. Den er ikke virkelig mere. Den kan ikke blomstre igen. The world is even static, but I am asymptomatic. I'm the only one out here on the floor. The foundation is shaking and the windows are breaking. Lad os komme et sted, før det begynder at regne igen. Say yourself by never wishing you were somebody else. Stay for the fire and swim through the night of the flood. Sådan ellers er falden til. Ja, man bliver ligesom slået lidt tilbage til start. Man må sådan genopfinde sig selv i nye omgivelser. Alt er nyt og anderledes. Det er jo tilflytterens fremmedgørelse, ikke? Det er vilkårene. Virkelig et kulturmøde. Hvem var jeg? Hvem er jeg? Hvem bliver jeg, når jeg er et nyt sted? Og de sproglige udfordringer. Auf Deutsch, bitte. Hvad er der egentlig galt i at drømme om noget andet, end at sidde på en systue på en skide anstalt? Nu stopper du! Det er lidt op ad bakke, hva'? Så hvad er problemet sådan helt konkret? De taler meget, men siger meget lidt. Ved de godt det? Vi var lige at glemme historien. Godt, vi kom i tanke om. Altså, vi kører hjem i tog. Og ja, 5 dages druk og hår. Vi er så småt begyndt at mutere til endnu en invaliderende depression. Vi ser det for os, ikke? 100 km i timen. Det hele, det kører og flimrer. Livet er kaos. Hvorfor er det så svært for dig at acceptere? Mama, hvordan? Stop! Bravo. Jeg synes, det har været en god dag.